Hej alle sammen, og velkommen til Sanneville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det torsdag, og vi er ved at dække frokostbord, for vores datter Simone kommer. Hold op, det tordner. Det tordner og regner derude, og Simone er på vej med hendes lille nyfødte datter Ellie på kun 14 dage. Her kan I se, vi har dækket frokostbord, levende lys, og tomat, skinksalat, og rejer og ristet toastbrød, det elsker vi. Og så kommer en varm leverpostej, og så skal vi bare sidde og hygge og have lidt frokost. Og jeg lover jer, at det er uvejr nærmest derude. Jeg kan prøve at vise jer det herude, hvordan det regner. Og jeg tror, det er første gang, Simone skulle ud og køre alene med lille Ellie ugen. Martin, så jeg håber ikke, at hun får nogle problemer på grund af regnen. Der kan jeg se i vandet ved poolen, hvordan det regner. Jeg troede slet ikke, det skulle blive regn hver dag. Nå. Nu vil jeg gå ud og børste tænder og ordne mig. Jeg har sovet længe i dag, så jeg er klar til Simone kommer. Hun skulle nemlig komme her kl. 12, så nu vil jeg lige gå ud og børste tænder og sådan lige gør mig klar. Og så håber jeg, at vi kan få lov at optage Ellie lidt, når Simone kommer. Så fik jeg endelig lige børstet tænder og lige ordnet mig lidt, og nu er vejret heldigvis ved at klare lidt op. Nu begynder lyset at komme ind igen, og så ja, det er også godt for Simone, når hun skulle køre det vejret, det klarer op nu. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvor langt hun har nået, men det var da et værre uvejr, men nu tror jeg, at solen snart tætter frem, så det er dejligt. Og glæder mig til at se lille Ellie igen, vores barnebarn på kun lidt over 14 dage. Jeg kan slet ikke vente. Nu kommer. Så kom Simone. Og lille prinsesse sover. Smuk Simone. Hun smilte i søvn lige før Simone. Hun ligger og drømmer. Og så sidder hun og griner også nogle gange i søvn. Så ligger hun. Ej, se, hun drømmer. Ja, nu ser hun også godt græde søvn. Nå, hun er lige ved at græde søvn. Jeg tror, man kan drømme om i den her. Ja, jeg sad også lidt meget sådan, at drømme, hun kan være mælk, eller hvad? Ja. Hun er virkelig smuk, Simone. Hun er virkelig sød. Jeg har slet ikke kunne vente, til du kom i det. Altså, med Ellie, men heller ikke til at altså, vente med at se dig. Hvad skal alle snakke senere med Ellie? Ej, hvad kæft, hvor fedt. Nå, Thomas, det er, hvad vi skal tage lave på stegen ind og spise. Ja. Jeg har ikke fået lavet på steg i 10 måneder. Du skal have varm lavet på steg. Åh, sidder morfar med lille Ellie. Ja. Hvor er du kommet hen? Jeg tror, hun er træt. Nå. Ja, du er også lige vågnet, jo. Er hun sulten igen, tror du? Mor, det er bare en. Hun vil bare lide sin mors brysterhæst. Hvad? Så det vil ikke undre mig. Ja, det er helt sikkert. Ja, hvor er du henne? Hvem er det, du sidder på pludselig? Hvor er det kraftudløgn. No. Den tank, jeg har været på og kæmpet, har jeg lige fået at vide, at der var en park til mig. Og to timer på tiden. Ej, tilbage til morgen. Oh my god. No. Kan du ikke smile til mig? Hun sover godt, men lige om lidt, så kommer der et smil. Hun sover sødt. Ej, prøv at se, nu drømmer hun noget hyggeligt. Ja. Åh, nu bliver hun ked af det. Det er det, vi snakker om. Hvad må hun drømme om? Jeg ved det. Hun drømmer om, at hun ikke må få. Hun må ikke få mælk af Simone, så jeg ikke omkyder det. Ej, det er du godt. Du må godt få brystmælk. Du må godt få mælk. Så smiler hun sikkert lige om lidt. Her var hun drømmer. Ja, som I nok har opdaget, er vi jo helt forelskede vores barnebarn Ellie. Hun er simpelthen så dejlig, og nu er det Thomas' tur til at sidde med. Simone, du har. Du må bare sige, hvis vi sidder for meget med din lille pige. Nej, det er så fint. Det må vi skiftes. Så kan jeg hendes mor slappe lidt af. Drømmer du nu? Hvad sker det? Og så de her små fingre.
Der så hun i hvert fald. De der små negle, Simone. Ja. River hun sig selv nogle gange med neglene? Ja. Hun er virkelig et drømmeland lige nu. Jeg synes altid, den, når vi har været sammen med hende, har hun været meget mild i hvert fald. Jamen, jeg vil sige, hun er altså også en mild baby generelt. Hun brokker sig, hvis hun er sulten, skal tisse eller... Ja. Altså, ligesom, det er jo hendes måde at kommunikere på, ikke? Og så har vi kun oplevet få gange, hvor hun virker lidt utrystelig, men det er jo meget hurtigt, når hun går over til sin mors bryst. Så bliver hun glad igen. Det er noget, der virker. Ja. Jamen, jeg kan også huske, at Mae, jeg sidder også med hende i brysterne hele tiden. Ja. Og Sofia. Nå, kan du lige kigge lidt? Hvad kan du lige vågne lidt? Sover du bare så dejligt? Simone, hun virker altså utrolig nem. Ja. Og nu drømmer hun igen. Ja. Det er sjovt at se de der faser, de går igennem søvn. Ja. Nu vil det jo drømmeland. Ja. Hun kan også græde med lyd på i søvn. Ja. Nå. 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 Vi snakker lige om, hvor god Ellie er til at holde øjenkontakt. Ja. Og hun er vågen. Ja, du får da lige en lille sludder med morfar. Ja. Oj. Kan du kigge også, kan? Og hvor far han? Er din far derhjemme? Og arbejder, eller var han på arbejde af? Nu kan han er hjemme og læste eksamen. Åh ja. Med sin studie. Ja. Nå, så må du ønske ham pøj pøj med eksamen. Ja. Gik det godt med sidste eksamen? Ja, jeg var i går. Jeg tror, det gik altså fint, men han får først svar om en måned. Ja. Hej skat. Ej, nogle fine blå øjne. Ej, hvor du kigger. Hvor du kigger. Nu er hun altså vågen, Simone. Ja, hun kan også lade, hun har, og så kan hun ligge, og du kan snakke, og vi kan også bare ligge hende, hvor hun kan kigge lidt rundt. Ja. Men det er ikke altid, hun bliver, når hun opdager sin mundbryster. Ej, altså din bryster vil hun gerne hænge i. Men hun kan godt lige tage og ligge og hygge sig og fokusere. Og så er det altså også det sjovt, hun ikke vil være sut. Hun ved da godt, det er, der ikke kommer noget af dem. Når hun bliver skidesur. Ja. Det er skidebart. Ja, det kan jeg. Du kan virke, og du kan ikke snyde hende med. Nej. Ja, det er ikke så meget, det er jo bare med, hvis man lige skulle tisse. Eller jamen, der er mange, der giver deres barn sut, ikke? Fordi det er også svært at have dem hængende i brystet hele tiden. Ja, bare sådan noget med, bare lige at kunne tage et bad, lige give en sut, nej. Hvis jeg snakker du med morfar? Ja. Smiler du lidt? Hvad fortæller du mig? Er det gode historier, du kan? Og vi skal lige gabe lidt igen, tror jeg. Nå, bare Thomas. Du har ikke din barnevogn med, Simone, så kan vi gå en lille tur. Nej, desværre. Nej, okay. For det er som om, det er ved at klare lidt op, ikke? Jo. Jeg havde godt tænkt over, men den står i kælderen. Åh, ja. En lille bil. Ja. Om det kan være en anden gang, så kan vi gå tur med hende. Jamen, vi plejer, at normalt skal den ligge i den, eller være en lidt større bil, sådan, så jeg kan tage den, men det passer ikke lige det. Nej, det er så fint. Hvad siger ham morfar? Hvad? Han siger sjov lyde. Thomas har også altid været god til små børn. Ikke, Thomas? Hvad siger ham morfar? Nå, vi gaber lige. Hvad siger ham morfar? Hvad er det, morfar siger? Skal du snart over til din mor igen? Så er du sur på mig med det kamera der. Det er jo en lille mini til sådan en lille family familie, ikke? Hvad får du nu øje på? Åh ja, der er så mange ting at kigge på. Der er så meget at holde øje med. Tænk, hun kun har været 3 uger snart på lørdag. På lørdag er hun kun 3 uger. Men så alligevel det er gået stærkt. Det er gået rigtig stærkt, Simone. Man skal virkelig nyde hende, ikke også? Fordi tiden går så stærkt. Har I set, hvem der sidder herinde? Det er Mona og Ellie. Ja. Hej, Martin, han er ved at læse til eksamen. Og vi skal op og se dig i aften optræde i teaterstykke på skolen, ikke? Ja, det er så spændende. Ja, det er det. Hun er lidt sur, fordi hun er sulten. Hun er lidt sur, fordi hun er sulten. Hun er da sulten hele tiden. Ja, hun er ikke dejlig. Hun spiser hele tiden. Hvad spiser hun? Min pizza. Hvad spiser hun, siger hun?
Jeg troede, at hun fik babymad eller sådan. Min bryst. Nej, det kan hun ikke, når hun kun er 3 uger. Malle, sagde du da bare han med sådan en se. Hun er 3 uger på lørdag. Hej, moster. Kan du også se hende? Hej, ja, du vil bare have bryster. Okay. Det går også hej, Malle. Åh, hun er kæld. Så kan jeg lige nå at se hende, inden vi skal op og se, du optræder dig, ikke, Sofia? Ja. Og mor, jeg har der kom nogle pakker til mig, som jeg åbner. Ja, der er nogen inde på værelset, jeg har lagt ind til dig. Nå, er hun cute, hva' Malle? Malle, prøv lige at se hendes fingre. Går bare lidt tættere på, Malle, hun bider dig ikke. Hvad med alle? Kan du huske, du var så lille? Kan du huske det? Jeg husker, som det var det i går. Simone, kan jeg huske, du var lille? Ja. Åh, man kan bare ikke lade være med sin Malle. Nej. Ja. Det var så dejligt. Nå, men tak fordi I så med her på Hyggehjørnet, og det var så dejligt, at I også kunne se Simone og lille Ellie, og se pigerne komme hjem, også se lille Ellie, men skal I se mere til os, så er det inde på vores familiekanal, Sanne Ville Family. Tak fordi I så med, og have en rigtig dejlig dag.